Intro. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der skal vi fortsætte vores turspils tierlist, og vi har scoreboardet herover i baggrunden. Og i dag så skal vi have tilføjet endnu et spil til vores fine scoreboard. Og det er Hint. Hey. Den originale. Hint, det er jo et spil, hvor man skal spille i hold, og vi er jo kun tre, så vi har fået... Vi har fået fint besøg. Ja. Ja. Vil du sige noget om, hvem du er? Jeg hedder Samuel, og jeg er ikke FDF'er. Der er en spilplade med sådan et hjul, hvor man lægger de her hintkort på, som kan dreje rundt, som drejer rundt hver tur. Så er der to spilbrikker, en til hver hold. Så er der timeglas, fordi meget af det her på tid. Der er fire forskellige kategorier, som man kan trække kort indenfor. Der er tegne, hvor man skal bruge tegnepladen til at tegne. Det er lidt tegn- og gæt-agtigt. Yes. Så er der mime, så er noget gæt og grimasser, hvor man skal mime noget bestemt. Så er der tale, hvor man må sige alt i hele verden, bortset fra de ord, der står på kortet. Og så har vi nynne, hvor man kun må nynne sange og melodier. Det er sjovt. Fed. Har I lavet... Der er fem ord på, som det går ud på at gætte ved at give nogle hints. Om det så er ved at tegne ting, eller tale ting, eller nynne ting, eller mime ting. Og så er der et rødt ord, som man ikke må gætte på. Hvem har du lov til at starte? Jamen, jeg tænker, skil det fra kosten, så det gør I bare. Jeg tænker, du er god til at tegne ting, der kan gå til et val. Yes. 3, 2, 1. Det er et flag. En grønlandsval. Ja. Ja. Okay, perfekt. Det er en kamel. En kamelval. Pukkelval. Ja. Det er en katval. Tigerval. En bjørnval. En missevæl. En katval. Hvad fanden er det for en val? En løvevæl. En grisevæl. Vi prøver noget andet. Er det en blåval? Ja. Perfekt. En fjernsynsval. En fængselsval. En burval. En fangenskabsval. Jeg kan godt se, at det er en tiger. En bagtrammervæl. En kat. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved bare det. Og tiden er gået. Tror du ikke, at vi vil have det ret godt med at skulle tegne ting, der starter med blå? Jeg kan godt tegne så. Vil du tegne? Yes. Okay. Det er blå øjne. Eller blået. Ja, præcis. Blå ost. Blå ost. Var det rigtigt? Ja. Jeg synes, at du må gå videre. Det er en blåfugl. Det er det, det er. Nej, det er det faktisk blå. Nej, så er en blåmejs eller sådan. Ja. Og blåbær. Jeg tror, vi er færdige. Sådan. Ja, det var da fem. Det er fuldt point. Skal jeg tale om håndarbejde så? Ja. Godt. Det første, det er sådan noget, man har rundt om sin have. Sådan en høj grøn en. Det er en hæk. Ja, og hvad, det er sådan noget, man sidder med noget garn og noget sådan en nål. Ja, ja. Ja, det tænker jeg er fint. Politiet, de har sådan nogle, sorte nogle, man kan slå med. Ja, knibbel. Ja, og det er sådan et håndarbejdsfag. Knibling. Yes. Så er sådan en sådan stor træting, hvor sådan snor det kører sådan... Sådan ten? Nej, det, men så er der sådan en nål, der kører sådan frem og tilbage imellem en masse tynde snore. Og så laver man tæpper ofte, typisk på den måde. Væv? Ja. Tiden er gået. Så må jeg lige møde den danske salmer. Den tror jeg, vi tager. Okay. Jamen, fordi jeg tænkte, det var svært at så mime Uno for eksempel. Hvor må du gøre det? Nej. Jan, 2, 3, 4. I østen tager solen op. Dejlig af jorden. Nej. Det er sådan en madsang. Så, Det er sådan, jeg tror, det er derfor, når man synger til bords, så er det på, den melodi. Har du den originale? Ja, det er den originale. Det er bare femte vers af den, vi synger. Videre? Ja, nej, det kan jeg ikke komme videre. Så prøv bare at nøn ordene. Tid er gået. Ja. Nå, hvor mange fik I? Fik to. Nej, vi fik tre. Kunne vi ikke mime nogle kortspil, der havde vi lige aftalt? Okay. 3, 2, 1. Røvhul! Yes. Jeg er der dronning. Ja, den ved jeg godt. Jeg er der fugl. Jeg er der fri. Spil. 21. Jeg ved ikke, hvad det der er helt. Gambling. Ja, poker.
det er casino. Det var det hele. Ej. Altså, jeg tror mere, jeg er til at tale Grease. Jeg har ikke set filmen. Det kan godt bare være Grease, som... Jeg synes, det er en god idé. Der er de der æbler. De helt specielle æbler der, som har et mærke. Pink Lady. Ja, og så er I bestemt. The Pink Ladies. Ja. Godt. Og så er der sådan en årstid og et tid på døgnet. East og midnight. Nej. Summer, midnight. Summer. Summer nights. Ja. Ham, der har købt det, der nu hedder X. Elon Musk. Ja, hvad hed det før? Twitter. Ja, det første bogstav er det, og så det logo, det var. Fugl. Det var fugl. Ja. Så hvis du sætter det på sammen på engelsk. T-fugl. T-bird. Og så i flertal. T-birds. Ja. Perfekt. Godt. Og så, og så er der nogen af dem, der er med i filmen. Så er tiden gået. Nå, for på. Jeg ved ikke, hvad det der har været. Jeg synes, det var godt talt, Magnus. Ja, tak. Nå, hvad skal de have? Nu må vi vælge for dem. Må, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg synes, at vi skal tage den der. Okay, Albert er min nogle teenage-idoler. Okay. Uno. One Direction. Ja. Ja, Uno. Det er Christoffer. Ja. Der er ringe på. Nick og Jay. Siger man gulddreng? Ja. Okay, sygt nok. Briller. Store briller. Ej, ved du, hvad det her er? Nej. Den kan vi godt dem med. C. Er det 50 cent? Nej. C. En mand. En lille mand. En høj mand. En lille høj mand. To mænd. En lille dreng. En baby. Justin Bieber. En stor dreng. Tid. Altså, jeg er ret sikker på, at det her det er City Boys. Vi gætter City Boys. Ja, det er rigtigt. Yes, right. Og Justin Bieber er den røde. Ja. Yeah. Så får I også minus. Albert, hvad skal de lave? Jeg synes, de skal minimum blæsinstrumenter. Ja. Det er en clarinet. Nej, jo. Det er sådan en fløjt. Ja. Hvad for en slags fløjt? Den er herude. Fuck, du må ikke sige noget. Det er en ny, det her nu. Ja. Du er fornemmer for dum til det første. Jagt. Skud. Gevær. Fløjt. Ja. Jagt. Fløjt. Jagt. Trompet. Det er også meget. Du er simpelthen dummer end lort. Er det en tuba? Det er en saxofon. Du har den! Oh. Du har ikke snak! Jeg er med på, du ja. Parallelfløjt. Nej. Det er sådan. Ja, linjefløjt. Krydsfløjt. Tværfløjt. Ja! Ja da! Nå, tiden er gået. Tiden er gået. Skal vi enten gætte jagthorn eller sækkepip? Vi ser sækkepipen. Den er jeg mere sikker på. Sækkepip? Hvor fanden får du det fra? Er det ikke en sækkepip? Er det rigtigt? Hvad? Det er valghorn, de der, hvor du sådan en trombone, hvor du stikker en hånd ind i den, og holder det på den måde. En trombone? En trækperson? Nå, står der også! What? Nu skal I tale om vilje. Det er meget tæt. Ja. Lige nu der, er der en masse mennesker, som er sure, fordi der er noget værdi. Grundskyld, boligskat. Pladsen, hvor et hus er på. Grund. Ja, så er de. Grundejere. Ja, og så hvis man er flere, der ligesom... Grundejerforeningen. Ja. Og så er der en bestemt plante, som mange planter rundt om deres... Er det busterhæk? Ja. Okay. Og så er der et bestemt erhverv, som man tit kalder en bestemt type bolig. En murmestervilla? Ja. Og så er der sådan en lidt deform område, hvor ens hus ligger på, som, bliver kaldt et stykke kød. Det er kotelet. Ja, så det er en... Det er en kotelet? Nej. Ja, og så det område, som... Kotelet-kvarter? Nej, det er jordstykke, som huset ligger på, det hedder en... Kotelet-grund? Ja, tak. Hvis man surfer, så kan man godt sige kaver. Bunker? Ja. Bunkervilla? Nej. Bunkerhus? Nå. Det er spændt. Bunkerlov. Lille. Jeg ved ikke. Vi vil gerne give bunkerlov. Nå, det er korrekt. Ja. Sådan. Og så et pluspoint. Ej, sådan er det. Det er godt spillet.
Tillykke med sejren derovre. Så skal vi have skærmen. Det vigtigste af det hele faktisk. Vi skal have den placeret på scorebordet. Ja. Det er sgu meget sjovt. Men det, altså, hvis man ser det fra sådan et FDF-synspunkt, så er det ikke så smart at have med, for det fylder så meget, hvis man skal have den i tasken, og man skal have tus og tegnebræt og klud med. Jeg har tit gjort det, at jeg har taget nogle af kortene, og så sat en elastik om, og så bare taget sådan en bunke kort med. Mm. For man kan jo godt altså mime og tale og nynne og sådan noget, ja, det på turen. Ja, det, at man kan tage dele af det med og spille det alligevel, synes jeg er et pluspoint. Altså min umiddelbare tanke ville være at sætte den på B. Men sæt den foran seng og snak. Jamen, er det her, vi så på, ja, på B, ja, og så får en seng og snak og almindelig kortspil? Ja. Er du enig, Samuel? Så den ligger øverst på B-skalaen? Ja. Fedt. Yes. Så kaster jeg bare den her væk. Ja. Så fik vi sat hint op. Det gjorde vi. På tierlisten. Yes. Tak for hjælpen, Samuel. Ja. Det var simpelthen pænt, at du ville være med til det. Jamen, det var så lidt. Det var hyggeligt at være med. Og hvis I kunne tænke jer at se vores sidste turspil tierlist video, så kan I klikke lige her for at se en masse kortspil. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej! Hej! Stå væk, Samuel.